Vi skal lave bagte løg med æbler. Vi har nogle skalotteløg her, som er bare blevet bagt i ovnen med skal og det hele på. Og cirka 20 minutter, og så er de bare pillet. Og dem skal vi have ned i gryden her. Tilsætter vi en lille smule æbleeddike. Og en lille smule hvidvin. Og lidt sukker. Så skal det lige stå cirka 30 sekunder. Tilsætter vi lige 20 gram smør. Og vender det rundt. Sådan. Det skal være sådan, at smør nærmest binder fast til løgene. Og så tilsætter vi vores æbler. Og æblerne skal stort set bare lige lunes med, så de stadigvæk har bid. Og hvad er den kompot rigtig god til? Den er rigtig god til noget stegt fisk. Og løgene, som sagt, dem har du bare lagt ind hele ind i ovnen? Med skal og det hele, ikke også? Og bakke dem cirka 20 minutter, tage dem ud og så pille dem. Så får vi nogle løg, som er lidt mere bløde, lidt mere søde og ikke så skarpe. Og passer godt til her sammen med de sprøde æbler. Så her har vi sådan en med bagte løg og æbler. Så et tilbehør til fisk på til fisk. Noget, der ligner 3 minutter? 3 minutter, meget, meget hurtigt.